Ventura er kommet med en serie af luftfortelte, og vi er på tur i den her weekend med en Ventura Sea-Doo 350. Og det er den, der står her bagved. Fordelen ved luftfortelte er jo, at de er hurtigere at sætte op, og de er hurtigere at tage ned. Og du har ikke nogen stænger, der kan gå ind og skade campingvognen, hvis at det skulle blæse omkuld. Men ellers så er det her fortelt et rigtig behageligt fortelt at være i. Det er et meget lyst fortelt. Der er lyspaneler i loftet, ligesom man kender fra en Penta for eksempel. Så der er meget lys inde i forteltet. Når man er inde i det her Ventura luftfortelt, så får man fornemmelsen af at være inde i et rigtigt fortelt. Og det er der mange årsager til. En af årsagerne er til blandt andet materialerne. Det er rigtige forteltsmaterialer, der er brugt. Så man kender det fra Ventura og Isabellas fortelte. Der er rigtige gardiner i et kraftigt materiale, som er nemmere at trække for. Netop også på grund af de her gardinstænger, der er. Der er rigtig mange udluftningsmuligheder. For eksempel er der dør i begge sider, og begge døre har myggenet, så man kan nøjes med at lige lyne selve teltstoffet fra, og så er der rigtig god luft hele vejen igennem forteltet. Selvfølgelig kan man lyne alle siderne ned og få luft på den måde igennem også. Som standard så medfølger der en verandastang, og den kan man vælge at sætte på det ene frontvindue eller det andet. Det bestemmer man selv. Venturas luftfortelte har rigtig græskant, så man kender det fra Venturas fortelte. Det er en indvendig græskant, og i det her rigtig gode, kraftige materiale. Tilslutningen ind til campingvognen er helt unik på de her Ventura luftfortelte. Der er den sædvanlige stang, som man kender fra mange andre forskellige lufttelte, men inde bagved her, så er der faktisk en luftpude, som gør, at den slutter helt tæt ind til vognen. Nu har vi ikke nogen vinduer, hvor det slutter til hos os, men hvis man havde det, så kunne man jo lade være med at puste den her så hårdt op, som vi har gjort, og så ville den slutte rigtig perfekt lige omkring vinduerne. Og med den her stang her, så skubber den det hele ind, og så er der altså stort set lukket hele vejen ned. Den her badun burde jeg egentlig have festet i jorden. Den er her for at stramme teltduen ud helt inde ved vognen, så der ikke dannes lunker, hvis der for eksempel kommer meget regn. Men nu har de ikke lovet særlig meget regn, for jeg har valgt at sige, at den er ikke så nødvendig. Men selvfølgelig er det en god sikkerhed at have. Som standard følger de her baduner med, som gør, at man får strammet forteltet ekstra meget ud. Og de er selvfølgelig justerbare. Venturas luftfortelte, de pustes op et sted fra, men der er tre forskellige valgmuligheder, hvor man kan gøre det fra. Og det gør jo også, når man skal have luften ud, så kan man åbne alle tre steder, og så kommer luften lynhurtigt ud. Hvis man ikke synes, der er plads nok i forteltet her, eller man har brug for noget ekstra soveplads, så kan man altså tilkøbe et annex. Og det er selvfølgelig også med 100% luft, og det er bare at puste op, lyne det på, sætte sovekabinen i, hvis man har brug for det. Det, der er rigtig smart ved det, er, at der er indgang udefra. Og det er der også inde i selve sovekabinedelen. Så hvis man fx er teenager med på tur, så har de altså deres helt egen indgang. Nu er vi kommet ind i forteltet, og som I kan se, så er der jo rigtig meget lys herinde. Med til forteltet følger de her ekstra pøller her, som ikke pustes op sammen med de andre. Det er meget nemt at have med at gøre. Man puster dem bare op, og så sætter dem op med velcro. Men når man rejser, så er det altså bare lige til at tage ned, og så smide ind på sengen eller inde i campingvognen et eller andet sted. Så man ikke behøver at puste den op hver eneste gang. Hvis man ønsker det, så kan man sætte ekstra støttestænger her. Der er nogle lommer her, henover her, som går her, og det gør det i begge halvdele af teltet. Det, man også kan bruge de stænger, det er jo for eksempel til at hænge lamper op og den slags, og det er jo rigtig smart. Gulvet her, nu har vi et helt almindeligt standard gulvtæppe på, men man kan faktisk få en bund til det, som man kan lægge ud. Det er altså også, synes jeg, er en praktisk feature, så behøver man ikke nødvendigvis at tænke på sådan noget som presenning. En af de problemer, der kan være med et fortelt, er jo, at der dannes kondens, og kondens det drøber ned fra loftet. Men der har man så mulighed for at montere termoloft, og det er der altså også mulighed for i det her fortelt. Luftkanalerne er godt beskyttet. Der er det ydre stof her, men indenunder så er det her kraftige materiale også, som beskytter. Så der er altså to lag imellem selve luftkanalen og ydre påvirkninger. Nu har vi valgt at montere annex med sovekabine, og det jeg godt kan lide ved den her, det er, at den ikke nødvendigvis er grå eller hvid. Den her blå farve, den er faktisk rigtig hyggelig om aftenen. Der er rigtig god plads derinde, og bemærk lige her, der er myggenet, som man kan lyne op her, så man kan få luft ind. Og det samme er der i den anden ende. Vi har valgt at bruge den til opbevaring. Men her kan man faktisk åbne i den anden ende, og så kan man åbne døren på selve annexet, og så får man en rigtig god luftgennemstrømning. Og den er selvfølgelig med fast bund, som det er bare at smide sin luftmadras eller sin drømmeseng herinde, så har man et ekstra værelse. Når man skal sætte sådan en sovekabine i, så kan det være lidt svært at finde ud af, hvor de her elastikker skal være henne. Men her har Ventura altså gjort noget smart. De har lavet midterringen her og midterpalen her i en anden farve end de andre, og det har de gjort i begge ender. Så det er nemt at finde ud af, hvor midten er. Forteltet her har en dybde på 2,60 m og en bredde på 3,5 m. Og i kraft af, at fronten er så lige, så er det et rigtig rummeligt fortelt, man udnytter al pladsen. Det har også to vulster, så man kan også sætte det i skinnen på en markise på en autocamper for eksempel. Den har en lille vulst og en stor vulst.